Kroningsfesten. Nu skal I høre om den dag, hvor Christian bliver kronet til konge. Den unge prins er blevet 19 år. Der er stor glæde i landet, og snart skal der festes. Det er midt i august, og gæsterne begynder at strømme til. Der er både danske adelsfolk og udenlandske fyrster. Uden for Valby Bakke bliver de modtaget af Christians brødre og ledsaget ind til København. Mange har et stort følge med. Ja, tænk, en hertug fra Sønderjylland kommer med 700 rytter. Men der er også gæster, som Christian selv tager imod. Kurfyrsten af Brandenburg får en særlig velkomst, for han følges med sin unge datter Anna Katrine, der skal være rigets dronning. Og Christian tager også imod sine gode venner, Bror Brorson og jeg. Jeg hedder Peter Klære og spiller på lut. På slottet hersker travlhed. Sølvtøjet bliver pudset, tallerkener, fade og skåle tælles op, så bordene kan dækkes. I kældrene tilbereder kokkene enorme mængder mad. Kander med nybrygget øl og kølig vin går fra hånd til hånd. Det er søndag den 29. august 1596. Jeg bliver vækket ved daggry af Christian. Peter, siger Christian, lad os ride en tur ud mod solopgangen. Vi rider østpå gennem skovene i vild galop, indtil hestene er hvide af sved. Men først da solen står op og begynder at varme os, gør vi holdt og drikker vand i en bæk og lader hestene hvile i træernes skygge. Vi sidder og nyder solen, da Christian pludselig udbryder. Hvor er jeg nervøs for i dag, bare jeg ikke dummer mig og bliver til grin i hele landet. Jeg siger, Christian, du dummer dig ikke. Du har øvet dig så længe på denne dag. Nyd den. Christian nikker og ser på mig. Peter, vi kommer nok ikke til at se så meget til hinanden mere efter min kroning. Men du må love mig, at du altid vil spille for mig. Jeg kigger på Christian og nikker. Derefter rider vi hjem. Det er en stor dag. Så stor, at selv de syge og døende i København rejser sig fra deres senge denne morgen i august. Gaderne er fyldte med mennesker, der går imellem hinanden og råber. Undersåtterne under hans majestæt Christian den 4., konge af Danmark, konge til Norge, konge til Wenders og Goethers, hertug til Slesvig og Holsten, Stormaren og Ditmarsken, greve til Oldenborg og Delmenhorst. Der råbes i Slotsgården, da Christian stiger til hest. Rundt om ham er trommeslager, trompeterer og bevæbnede mænd. Langsomt sætter det store optog i gang. Det brager fra voldene, og orlogsflåden fyrer kanoner af bare glæde. Menneskenes råben og skrigen følger ham hele vejen fra slottet til Vor Frue Kirke, hvor kroningen skal finde sted. Og fine garder står på rad og række langs hele ruten. Selv står jeg midt i det hele og venter på optoget. Endelig kommer det, og det er fantastisk. Paukerne slår takten, og trompetererne blæser fanfare. Forrest går rigets fornemste mænd. En bærer kronen, en anden sceptret, en tredje sværd og den fjerde rigsæblet. Efter dem kommer Christian. Han rider under en rød baldakin båret af 4 rigsråder. Høj og smuk rider Christian på sin hest med sølvsko og prægtig seletøj. Hans hvide silkedragt stråler af guld og sølv i solen, og kvinder kaster blomster foran ham. Efter Christian kører en fin karret med 8 heste for. Her sidder hans mor, den gamle dronning Sofie, og efter hende følger mange fornemme herrer og damer. Optoget kommer til sidst til kirken. Han går ind, og døren lukkes. Inde i kirken foregår selve kroningsceremonien. Da dørene igen åbnes, er det ikke prins Christian, men kong Christian den 4. af Danmark, der kommer ud.
Kirkekokkerne begynder at kime, samtidig med falder trommer og pauker i, for nu spiller gaden op. Kanonerne på byens volde og orlogsskibene i havnen skyder salut. En ny kridhvid hest bliver ført frem, og kongen stiger op. Rank rider han gennem gaderne under den fine tronhimmel. Han holder sceptret i hånden og smiler glad til sit folk. Alle bryder ud i jubel, da Christian 4. rider ind gennem den fine æresport ved Højbroplads. Foran kongen går heroller og kaster nyslået mønt ud til folk. På Amager Torv bydes byens borgere på spydstegt okse fyldt med stegte fugle. Der er tønder af øl, og fra et springvand flyder det vidunderligste vin. Lige med et råber kongen: "Forsyn jer, spis og drik så meget I lyster." Det bliver et kæmpe gilde. Folk spiser og drikker og morer sig. Jeg selv følger med kongen op på slottet, hvor der venter os et fyrsteligt tafel. Inden længe går vi alle til bords. Da det bliver aften, stråler raketterne mod den mørke himmel. Festen varer i mange dage, og jeg tænker altid tilbage på den med stor glæde. Det var minsandten en prægtig kroningsfest. Langt senere, en af de efterhånden sjældne gange, hvor kongen og jeg er alene, fortæller han, hvad der skete den dag i kirken. Jeg trådte ind i kirken og gik op til alteret. Da alle dørene og lydene fra de mange mennesker døde hen, følte jeg højtideligt, men samtidig en streng og alvorlig stemning. 3 biskopper nærmede sig for med deres 6 hænder at sætte kronen på mit hoved. Jeg måtte kæmpe med lysten til at løbe min vej, for i dette øjeblik gik det op for mig, hvad der blev overdraget til mig. Pligten til at styre og regere over enorme landområder og varetage folkets ve og vel. Efter at biskopperne havde sagt salvingens ord, fik jeg en gylden kåbe over skulderen. Sværdet blev spændt om mit liv, og til sidst fik jeg rigsæblet og sceptret i hånden. Jeg var nu kong Christian den 4. af Danmark. På vejen ud af kirken synger koret, og orglet bruser med den skønneste musik. Da kirkedøren blev åbnet, og sollyset strømmede mig i møde, lød der et trompetsignal, og byens kirkeklokker begyndte at kime. I det øjeblik vidste jeg, hvad jeg ville. Jeg ville være den konge, der satte flest byggeprojekter i gang. København vil aldrig blive det samme igen. De bedste arkitekter og håndværkere i hele verden skulle blive ansat. For bygningerne skulle emme af opfindsomhed og dygtighed. Jeg kigger på kongen og ser, at han er langt væk i sine tanker. Jeg trækker mig tilbage og ser på kongen og tænker, han er i sandhed en kongetitel værdig.